folkens. Velkommen tilbage til endnu en video. I den her weekend, der skal Olli køre BDM i Herning. Og hvis man lige holder øje herude, så kommer han kørende her forbi lige om lidt. Så jeg synes lige, vi hilser lige på ham en gang. Det gør vi lige. Jeg er altså på vej til Herning i dag, fordi at Olli han skal op og have meldt til, og så skal han lige op og kigge bane og sådan noget, så kører jeg derop i morgen. Så vi ses bare i morgen. Nå, jamen velkommen til Ure. Som I nok lige har set, så er jeg kørt forbi Frederik ude på motorvejen, og vi vinkede selvfølgelig lige ind til hinanden. Men jeg er kommet op til Ure og lige ud på banen, og som I kan se bag mig, så er banen virkelig god. Men prøv lige at se her. Ja, I forstod godt hvad jeg mente, men banen ser bare står lige skabet. Men det er jo lidt godt i vejret, de siger også der kommer lidt regn. Men jeg tror den bliver helt perfekt. Så lad os bare håbe de lader være med at vande, og så at der kommer en lille smule vand ovenfra. Og så det ikke bare skal stå nede i stænger. Men lad os komme tilbage og så se campen. Ryttergården begynder også at blive pakket til og roligt. Nå, drenge og piger, så er vi kommet tilbage i traileren, og mig og min far, vi er lige ved at løbe. Vi løb en halv time. Bare sådan stille og roligt tempo, for at blive klar i kroppen til i morgen. Men som I nok kan høre ovenover mig, så regner det eddermame. Så jeg sidder her og krydser fingre for, at det stopper lige om lidt. Jeg synes bare, vi har kørt meget i regnvejr i år, men sådan det. Min far han griner dernede, men det er sgu rigtigt. Så vi ses i morgen og sov godt. Godt, så Olli han har kørt kval. Og det gik ikke helt som jeg håbede. Han bliver nummer 27, tror jeg. Så der er nogle ting at forbedre til fast i, men lige nu er han i gang med transport. Og de skal ud og køre her lige om lidt, så det bliver spændende. Følg med. Thank you.
Er du tøse, eller hvad siger hun? Jeg er tøse, fordi jeg glemmer på min krosser. Nå. Hvordan gik det første heat egentlig? Hvad skal vi snakke om? Pointene, jeg fik med fra heatet, eller skal vi snakke om en god start? Vi starter fra starten af, tror jeg. Jeg fik nogle gode start. Hvad siger du? Jeg fik en god start. Du fik en pissegod start. Så jeg fik en pissegod start, og så lå jeg 10'er, tror jeg. Og efter det, så begyndte jeg lige at falde lidt ned, fordi jeg lige skulle finde mit eget flow. Så stille og roligt bagefter det, så fandt jeg en flow, og så kørte mig op. Sådan, det var 15 eller 14, tror jeg, lå der. Rigtig godt. Men jeg var allerede booket, men jeg kan se noget. Det startede med, det kommer herover. Og så i løbet af halv omgang, så er det bare hele brillen. Så er sådan lidt, nå. Min far ved ikke, at jeg skal skifte briller. Der er ikke nogen, der ved, at jeg skal skifte briller. Så måtte jeg bare hive lortet af, og så rev jeg bare crosset ind til siden. Foran rebområdet. Ikke inde i rebområdet. Og vi snakker om, der var to omgange tilbage, så mig og Steffen, vi var ikke helt tilfredse. Absolut. Jeg holder så ude foran rebområdet for at skifte briller. Problemet er bare, når man skal have lavet noget, eller have gjort noget, eller noget som helst faktisk, så skal det faktisk være i rebområdet. Så Perker, han var lige, så lige hen og siger, at du er disket. Den går ikke dog. Nå. Nu skal jeg have noget trøstepizza her. Ja. Det skal jeg så ikke gå og spise inden løb. Spis lige noget kebab, så er du klar igen, du. Ja, bare have noget rød peber. Ja, dejligt. Vi tager den i anden higer. Ja, vi tager den i anden higer. Vi tager starten. Så skal Olli køre anden heat, og de er i gang med at lave bum nu, så vi går lige op, og så kigger vi lige, hvordan det ledes, og ellers så ses vi bare, når han er startet. Shit. Hola. Nå,
Nå, dreng og piger. Et race recap fra andet heat. Det er lidt sent, vi laver det, men det er sgu fordi, vi ligger i Spanien lige nu, så vi skulle lige frem og på plads, før vi lige kunne gøre noget det her. Men vi ligger i Spanien med super skyfri himmel og tanner det fuck op, man. Ja, det er virkelig lækkert hernede. Det er dejligt. Vi nyder det. Men anden heat, der får jeg en sindssyg start. Kan vi ikke sige det? Og kæft, det var en start, man. Så som I nok kan høre på videoen, så var jeg meget overrasket. Ja. Altså, min stemme, jeg var så overrasket, min stemme den gik i overgang. Ja. Det var fedt. Det var pissefedt. Men det var virkelig en fed følelse, men den holdt ikke andet end 3-4 sving eller sådan noget. Så skulle jeg så ned i de gamle vaner og ligge ned i sandet og rode rundt. Ja. Så det var fucking dumt. Sådan er det. Men derefter så kunne jeg slet ikke finde ud af at køre cross, fordi jeg stressede bare oven i hovedet. Og så gik det bare helt galt for mig. Men sådan er det, og jeg har taget det gode med videre. Fordi der er sgu ingen grund til at se sure mener over det der. Det var bare dumt. Men nu ser vi frem mod næste afdeling af ADM i Esbjerg, hvor vi selvfølgelig også kommer og laver en god vlog til jer. Så vi ses, når vi gang kommer hjem herfra. Er det ikke det, vi siger? Jo, så jeg ved ikke, om I har set det, men Crossbladet har lagt en fin artikel ud om os. Ja. Så sørg lige at gå ind, klik på artiklen, så gå ind og abonner, så vi kan ramme de 2 subscribers inden året om. Og så husk lige at like inde på Crossbladet, inde på Facebook. Præcis. Det vil en helt sikkert sætte pris på, Peter. Præcis. Men tak fordi I har set med, og så ses vi næste gang. Hej.